Optager. Gutter, jeg har glemt at optage. Gutters, men det er fint nok. Gutter, jeg har glemt at optage. Men gutter, det der, jeg er gammel med at smadre FIFA. Jeg er gammel med at smadre PlayStation, som lovet. Du kan se her, jeg har allerede smadret den. Gutters, men det er fint nok. Vi er gammel med at smadre PlayStation. Kan man ikke bare vodt? Jeg tror, jeg sletter vodten. Men det er ligegyldigt. Ja, jeg skal også i gang med at optage. Så vi er gammel med at slette. Vi er gang med at smadre PlayStation, gutters. Vi er gang med at smadre PlayStation. Vi er gang med at smadre PlayStation 4, gutters. Fordi at der er ingen grund til at have den mere, gutters. Jeg skal ikke bruge penge på FIFA mere. Jeg skal hjælpe mig. Jeg skal hjælpe mig selv, gutters. Derfor smadrer den, så jeg aldrig kan gøre det mere. Sidst, der gav jeg PlayStation til min far. Jeg gav PlayStation til min far, og kan den i baggrunden? Nej, den hedder noget på japansk, fik jeg. Men den her gang, det hedder jeg mig selv. Skal du PS5? Nej. Det skal jeg ikke. Så, vi prøver lige at skille lidt ad her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre så meget mere. Men vi smadrer den. Vi var lidt ærgerligt, vi har glemt der. Ja, vi prøver at gå ind i blazeren her, og se om vi kan ødelægge blazeren her. Måske. Prøv at se om vi kan give den lidt gas i blazeren. Den er meget svær at skille ad, faktisk. Overraskende svær. Er der et andet sted, vi kan gå hårdt ind her? Jeg vil gerne gå dybt ind. Jeg vil gerne ind og flække over det. Jeg skal bruge for en mindre skruetrækker. Det har jeg måske. Jeg ved bare ikke hvor. Der er mindre støv i her. Men altså, vi har jo smadret den. Altså, den er jo på vej ud. I kan jo se det jo. Så jeg behøver nok ikke gøre det så meget mere. Men vi kan da godt lige prøve at tage den ind her, ikke? Jeg stiller mig ovenpå den bare. Skal vi prøve at stille mig der? Jeg er gået ind i huset. Nå, det er da godt, vi optager nu. Kan I se den? Ja, det kan I godt. Jeg håber, det bliver optaget nu. Sådan her. Prøv at smække træet på den. Altså, jeg vejer 100 kilo. Skal jeg ikke skide, når jeg træet på den. Jeg holder med drumming. Kan vi sådan kan du pømvande? Kan du pømvande globen og ham der KA? Bare pømvande alle dernede. Jeg kan ikke der. Der er nogen match. Prøv at se. Jeg fyrer den her. Prøv at se. Sjovt. Jeg har ikke nogen second PlayStation, FIFA. Jeg har lige slettet klubberne, og nu spørger PlayStation. Jeg har ikke nogen second PlayStation. Du kan følge med på kanalen. Jeg gør det rigtig godt. Det her, det gør nu, det er 200.000 kroners move, som jeg kommer til at spare den i de næste 3 år. Jeg vil smadre den ned i gulvet med min datter, hun sover. Det må være godt. Det må finere. Jeg smider den ud i affaldskakten nu, gutters. Hvis nogen kan komme ind i affaldskakten, men jeg putter den i hvert fald ned i en pose nu. Nu kan den i hvert fald ikke bruges mere. Vel, er vi enige om det? Det er godkendt.
Jeg ville ønske, at jeg kunne smadre den mere for content, men det er, hvad det er. GG's. Sådan der. Goddags. Vi siger farvel til... Skal du logge af? Vi siger farvel til PlayStation. Den er smadret, som I så hernede. Den ligger dernede. Den er smadret. Det er slut med PlayStation, Goddags. Jeg smadrer min PlayStation, fordi at jeg ikke skal bruge 200.000 FIFA. Jeg har brugt 140.000 FIFA de sidste 2 år. Og det skal jeg ikke igen. Vi skal spare op til hus, og vi kan putte penge ind på min datters børnsparing i stedet for. Nu skal jeg være en ansvarlig voksen mand. Jeg har et barn, jeg skal tænke på. Jeg skal ikke bare tænke på mig selv og mine FIFA points. Jeg skal ikke udnytte, jeg skal ikke misbruge den gode situation, som jeg er i. Jeg skal ikke fuck up. Jeg er åbenbart ludoman, og det skal jeg prøve at se, om jeg kan styre. Der er ikke nogen andre, der hjælper mig. At gøre det. Der er ikke nogen andre, der kan stoppe ludomanien, andre end mig selv. Så vi siger farvel til PlayStation. Et sidste kig på streamen. Det er lyset, der fucker op, fordi... Et sidste kig. Ja, hold lige op med det der. Egentlig fordi, at bordet sidder og trykker på lappen. Nej. Hvis den er tilbage, jeg har taget fronten af det, og så har jeg bare fyret den ind her. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget mere. Vi kan godt smadre den, så skal vi kaste den ind i jorden, eller skete noget, ikke? Jeg håber, det er godkendt, Gutters. Er det den rigtige beslutning, jeg har truffet? Hvad siger I derude? Har jeg truffet den rigtige beslutning? Jeg kommer aldrig til at spille FIFA igen. Jeg har ikke forbestilt PlayStation 5. Vi havde dumme gården på det. På PlayStation 5, men så laver jeg bare noget andet for det. Jeg håber, alle er tilfredse. Jeg har lige lagt videoen op med vores letter i klubben i FIFA, og nu lægger vi den her op. Skriv gerne jeres mening. Like gerne videoen, hvis I synes, det er fedt, når vi har smadret en PlayStation. Jeg har gjort det her for at hjælpe mig selv, for at hjælpe min familie, for at hjælpe alle, så jeg kan bruge min tid på noget fornuftigt, i stedet for at bruge mange tusind kroner om måneden på FIFA. Det synes jeg er noget lort at gøre, og derfor så må man hjælpe sig selv med at gøre det rigtige. PlayStation er slut. Nu skal vi ind og se, om Trump han vinder, eller Biden vinder. Valget, klokken er 2:30 en onsdag morgen. Kan I have det godt, Gutters? FIFA er slut for altid. PlayStation 4 er smadret. Vi ses på igen, Gutters.